Hej Krea-gruppe. Jeg vil lige lave en lille opdatering af det, jeg tidligere har skrevet ud om, at hvor svært silke er at få til at hænge fast i ulden, hvis ikke at det er minimum 21, som det her for eksempel er. Jeg har lavet sådan en håndfuld sådan nogle valmuer her, som jeg skal bruge til en skulptur. Jeg vil forsøge at lave en skulptur af dem. Og en af dem, det har jeg altså lagt sådan et stykke silke ind. Kan I se det? Ja, her kan I se. Der har jeg lagt sådan et stykke silke ind i stedet for sort uld, for at se virkningen af det. Og det viser sig, at den hænger fast herover, hvor det er det mørke. Og det er det her, som jeg har købt, som jeg ved er 21 mikron. Og her er det altså bare så tydeligt, at det er det handler om. At det ikke er tilfælde, at den kun hænger fast i den ene side. Så jeg forsøger at reparere det ved at jeg trukker sådan nogle tynde nogen ud og lægge ind under her. Sådan så det ligesom bliver limet. Nu ligger der et meget tyndt lag, så tyndt lag, at man faktisk ikke kan se det. Og så vil jeg lægge et lille tyndt lag udenpå også, fordi det er meget lidt, der egentlig skal til, for at få det til at hænge fast. Når det er 21 mikron, i stedet for 28-30 stykker. Så vil jeg fylde det en gang mere, så vil jeg selvfølgelig bukke det om her, når det bliver vådt. Og hvis ikke jeg viser en ny video, så er det fordi det har virket, men jeg vil måske, hvis jeg husker det, lægge en ny video ind, hvor jeg demonstrerer, hvordan den er kommet til at sidde fast. Men altså 21 mikron, eller lavere, hvis man kan finde det, er nødvendigt for at få det til at hænge ordentligt fast i silke, eller så kan man stå og mosle. Og et meget tyndt lag indenunder kan altså være det, der hjælper til at få det til at hænge fast. Og hvis det er et tørklæde, man er ved at lave, så læg en lille smule, et meget tyndt lag på bagsiden af det. Det kan også hjælpe med at få det til at hænge fast.